Med et køle-fryseskab som det her får dine madvarer den bedst mulige opbevaring, og så sker det endda på en rigtig bæredygtig vis. Derudover får du et integreret skab, som med fordel kan stå i åbne køkkenalrum, uden at det støjer eller generer. Modellen har nemlig et lækkert lavt lydniveau. Køleskabet er udstyret med ventileret køling, hvilket betyder, at alle dine varer får en jævn og konstant temperering. Det vil sørge for, at dine madvarer bevarer en længere holdbarhed, og vil ligeledes betyde, at du kan placere dem hvor som helst i køleskabet, uden at du skal bekymre dig for udsving i temperaturen. Selvom vi elsker hvide varer, ved vi godt, at livet også handler om andre ting. Derfor så kan du glæde dig over, at med den her model, der kommer du aldrig til at bøvle med at skulle afrime i tide og utide. Det er nemlig udstyret med no frost, hvilket fungerer ved, at fugten i skabet samles op, så den ikke ligger sig på madvarerne og på den måde skaber rimskader. Den automatiske afrimning sørger for, at du hele tiden har et skab med den fulde kapacitet, og dine varer vil ligeledes have en meget længere holdbarhed. Du behøver heller ikke være i tvivl om temperaturen i skabet, da du ved hjælp af den elektroniske temperaturstyring altid kan se præcist, hvor skabet, hvilken temperatur skabet står på. Du får en lækker og rummelig indretning i hele skabet. I køledelen får du 3 hylder samt en flaskehylde. Du får også 2 skuffer, en stor grøntsagsskuffe og en smart nulzoneskuffe, som bevarer en konstant temperatur på 0 grader, hvilket er helt optimalt for opbevaring af kød og andre ferskvarer. I frysedelen der får du 3 store skuffer, så du har let og ubesværet adgang til dine varer. Øverst finder du også en lille isterningeskuffe til isterninger og lignende. Som en ekstra lækker feature så er skabet her udstyret med LED-belysning, som giver dig en god og langtidsholdbar belysning i dit skab.